Når man kommer til løbet her, så bliver man ligesom på en måde en del af et fællesskab. Jeg synes bare, at det har alle de ting, som løb er for mig. Der er bare plads til alle på det her løb. Der er en helt speciel charme ved det løb, der ved, at man er et team på 2. Andre kærester tager til Paris, vi tager til NXM. Det er eventyret, man ikke rigtig ved, hvad der venter derude. NXM, Nordisk Ekstrem Marathon, det startede sådan helt originalt set i Skotland af en gut, der hedder Gary for 40 år siden. Og det fantastiske er, at han ville jo lave et løb, som var målrettet de sejeste, faktisk jægersoldater, sådan the tough ones. Og derfor så lavede han jo i bjergene i Skotland, placerede han en masse poster, og så skulle de her gutter her i teams af 2 have alt deres grej med hen over et par dage og klippe de her poster og se, hvem der hurtigt skulle klare det. Så for 13 år siden var jeg så oppe og deltage i det her svenske variant af løbet. Jamen, da jeg kom hjem fra den her tur i Sverige, så kunne jeg ligesom mærke, at det her, det skal vi lave en dansk variant af. Sidste år, der var der et top engelsk hold, der havde vundet den engelske variant faktisk, året før. Og de kom til vores variant og sagde, at nu skulle de lige vise de her danskere, hvordan man vandt det danske løb. Og de kunne faktisk ikke vinde det, de blev nummer 3. Det her, det var langt hårdere, end de havde regnet med. Vi havde moser, som man simpelthen nærmest måtte svømme i, og der var passeringen af Gudenåen. Og så det her med, at man hele tiden skifter i det terræn, der ligger i Silkeborg-skovene, det gjorde det simpelthen til et benhårdt løb. 5, 4, 3, 2, 1. God tur! Det fungerer rigtig godt for mig, hvis jeg har siddet bag ved skærmen en hel dag og har skrevet og redigeret, måske har haft travlt med deadline, så bringer så meget balance og tager løbsskoene på og så får rørt mig og få noget af den der travlhed ud af kroppen. Altså, det giver en rigtig god ro for mig i hvert fald. Jeg synes, det at have løb som en del af hverdagen, altså, det giver overskud til at klare familielivet. Så gør det også, at vi kan få lov til at lege med på sådan en dag som ekstrem maraton. Ja. Og det er egentlig noget, vi synes er rigtig sjovt. Min løbeinteresse startede, da jeg var 13-14 år, boede i USA et års tid, hvor jeg så gik til track and field, det der hedder atletik herhjemme, og cross country, som er crossløb, stor sport derovre. Og blev bare grebet af det med træning hver dag og samværet omkring sporten, og nyder nu at lave sådan nogle lidt mere ekstreme udfordringer i forhold til flere dages aktiviteter eller distancer over de magiske 42 km, som rigtig mange kæmper ved. Og det er også der, jeg finder den store udfordring for tiden, synes jeg. Mit løb det startede egentlig tilbage i slut 80'erne, da min far han tog hele familien med ud til orienteringsløb. Og så blev vi hængende. Jeg fandt ud af, at det var meget sjovt, og blandt andet fordi det gik godt. Så var det er tit sjovt at lave noget, man er god til. Og så har jeg jo løbet orienteringsløb i efterhånden 25 år. Så det fylder rigtig, rigtig meget.
dem, der deltager i NXM, kommer egentlig med forskellige niveau. Det vil sige, at vi har nogen, der kommer som elite, og de kommer for at vise, hvad de kan. De kommer for at vinde, og de løber sindssygt stærkt. Det er sådan den ene del. Så er der en kæmpe bredde del af folk, der kommer og siger, at det her det er vores eventyr for i år. Det er simpelthen det, de forbereder sig på hele året. Det er det, der gør, at de kommer ud og løbe en regnværsvåd februardag, eller januar, eller december i snevejr. I forhold til vores mål, så er det helt klart at finde alle posterne. Det er det første mål. Tag den tid, det må tage. Ikke? Det vil vi gerne nu. Men altså, hvis ikke, så er det også fint nok. Så er det jo at få nogle flere af de der gode naturoplevelser. Det er jo fantastisk at komme igennem alt det der vand, synes jeg. Så den der kombination af at løbe og møde de der strabasser derude. Ja, vi stiller op for at vinde. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså, jeg synes, det er fedt at skulle stille op med Jacques, fordi det er ikke en, jeg kender. Jeg har lavet rigtig mange ting efterhånden, og nogle ting kører lidt for meget på rutinen, og så bliver jeg sløset med tingene, og så ender det med at blive en halvdårlig oplevelse, fordi der er smuttet lige et eller andet. Det, at det er en ny marker, det skærper mig, plus at det er en marker, som kan løbe rigtig hurtigt. Så er jeg nødt til at være skarp selv, og det synes jeg også er fedt. Selvom der er den ekstreme del, kan man sige, af løbet, hvor man kan løbe den her 70 km distance, så er der også 50'eren, og der er 35'eren, og der er endda også helt ned til, at man kan deltage i 10,5 per dag, markeret rute, så man ikke engang skal løbe med kort og kompas. Så der er sådan set en ret stor bredde på løbet, hvor man kan være med, om man kan løbe en 10 km i dag, eller om man er elite-løber. Hvis man skal være med i toppen i Nordisk Ekstremmaraton på X70'eren, så det kræver selvfølgelig en del træningstimer. Og jeg vil sige, det kræver nok tungere træning, sådan, end de fleste tror. Meget terræn, man løber i, det er selvfølgelig terræn. Det er ikke mindst moser, som er rigtig, rigtig tunge at løbe i og blive ved med at løfte fødderne. Så det kræver, at man løber mange kilometer, som ikke er på asfalt. Så man skal ud og lave noget andet. Og så kræver det selvfølgelig, at man har et godt samarbejde, fordi man er to, der skal igennem. Og kan fordele rollerne og vide også, hvornår kan man tillade sig at presse på, hvornår skal man lige holde lidt igen, begge to. Og så kræver det ikke mindst, at man kan læse et kort og være god til at også læse terrænet og se. Fordi kortene er måske ikke de mest præcise, så skal man jo kunne se i terrænet, hvor er det godt at bevæge sig henne. Løb en 5, 6, 7 gange om ugen. Der skal også nogle ture ind, som er oppe i samme længde. Og så skal man have trænet en lille smule med rygsæk, fordi man skal løbe med rygsækken. Og den vejer lige præcis så meget, at det gør en forskel. Hvis man starter med X35'eren, som vi har løbet et par gange, ikke også gør nu, så er det ikke så farligt. Det kan godt være, at det er lidt svært, fordi man skal kunne finde vej, og man skal have mod til at bevæge sig ud i en mose, hvor man bare bliver fuldstændig ud til, og man skal have mod til at svømme over Gudenåen og alle de der ting, ikke? Så man skal mest af alt bare have mod til at bevæge sig lidt uden for sin komfortzone, ikke, som man tidligere har prøvet. Man skal jo også orientere sig. Ja. Altså det skal man. Så det er i hvert fald noget, man lige skal have øvet lidt, inden man tager afsted. Noget af det værste, der vil kunne ske undervejs, det er selvfølgelig, at vi går fejl af energiindtaget, og på den måde lige pludselig kommer energiunderskud, fordi det er svært at indhente, mens man er i gang. Så hvis ikke der er sådan en jævn energipåfyldning, så rammer det hårdt. Og så er de der vandpassager, som jo altid er en joker. Om vandet er så koldt, når man skal svømme over Gudenåen, at går man i krampe, eller mister man meget energi på at fryse, eller hvad gør man? Og så løber man igennem den her første dag og kommer til den her hemmelige night camp, som er et idyllisk område. Der står man sit telt op og ser alle de andre, der begynder at komme ind hen under aftenen. Og man tænker sikkert, at vi er sikkert sidst. Det er man sjældent. Der kommer folk ind hen over hele natten. Og hele den her stemning omkring night camp er en meget, meget stor del af løbet.
Vi går lidt i stå den sidste halvanden time tid. Blev lidt trætte og havde lidt ondt, men vi har ikke lavet nogen store fejl. Og vi har holdt os løbende hele vejen, så det er udmærket. Jeg tror også, vi kommer vel først ind, så vi kan jo ikke være sådan helt utilfredse. men nej, det føles tungt til sidst, den sidste halvanden time. Så det er lang tid at løbe og have det lidt hårdt. Og have lidt ondt af sig selv. Så. Ja, men det var en fed rute, altså. Ja, det var helt sikkert. Super flot afslutning her også. Ja, det var... Ja, jeg tror, at de ryster bare lidt endnu, altså. Det er en god dag. Lang og hård dag også. Ja. Skal vi op og have lidt at spise? Noget tørt tøj på, noget at spise. Så er det lidt lettere at tænke fremad. Lige nu der er det der første prioritet. Få noget energi i kroppen. Vi havde lige et par poster, hvor jeg havde svært ved at finde rundt. Vi kom til at følge efter flokken, og vi tænkte 20 ekstremmaratonløbere kan ikke tage fejl, men det kan de godt. Det var super fint. Rigtig godt. Nem orientering. God vandpassage. God vandpassage. Ja, specielt det med jejlen der, det var sgu et fedt indslag. Ja. Det er simpelthen bare tilhyggen. Og så film vi de her kage på gulvet. Og det er lidt at være morgen. Morgen? Der skal vi bare fortsætte med at løbe hurtigt. Nightcampen der om natten, hvor man taler med sine konkurrenter, så er man pludselig venner, kan man sige. Få en rigtig hyggelig aften. Altså, det er jo en af grundene til, at vi vælger den korte rute, at vi synes, det er skønt at komme til lejren ret tidligt, og så sidde der sammen med en hel masse andre, som også er smilende og glade og griner, og der bliver udvekslet finurligheder. Altså, man snakker om, hvad gjorde I det, og der kom vi til at gøre sådan, og der bliver grinet rigtig meget, folk der er skvattet i mudder, og sådan, for at snakke lidt om dagens udfordringer og oplevelser. Det var dejligt. Lidt uro, men i kroppen ellers så har vi sovet dejligt. Det har været lidt koldt. Vi har jo sparet på oppakningen, så vi har sovet på bobleplast. Og så har vi købt et telt fra Kina. Ja, jeg er glad med en vinterblok, det er jeg sgu ikke. Vi kan godt have noget mere solskin, men ellers så går det godt. Efter Nightcamp har man jo sovet, og man har sit våde løbetøj, og morgenen kommer på, og man skal altså til at afsted igen. Og når man så står op inde i sit telt, så er man godt mørbanket. Altså, man har ondt i benene, man har ondt over det hele, og man kigger ud og tænker, jeg kommer ikke til at kan løbe i dag. Og så alligevel får man taget sit våde løbetøj på fra dagen før, og man får pakket sit telt sammen, og man får snøvlet sig hen til startstregen og kigger på alle de andre, der tænker præcis det samme som en selv. Det her det kommer aldrig til at gå igen i dag. Og så går starten, og mirakuløst, så begynder man at bevæge sig igen, og musklerne de bliver varmet op, og stille og roligt, så begynder man at kan løbe igen, og man får en endnu federe følelse dag 2, at man faktisk kan komme i gang og bevæge sig hen over en hel dag igen. Det er jo ikke kun selve løbet, altså det døgn der. Det er jo også nærmest hele året op til, ikke? Hvor vi snakker om, hvad for noget grej skal vi have. Ja, i hvert fald i forhold til første gang, vi var med, så har vi fået meget lettere rygsæk, og det gør også, at vi kan meget nemmere ramme det der flow, hvor
løbet bare kører, og det betyder det også lidt med noget grej. Det behøver ikke være det dyreste. Vi går op i udstyr, jeg går også op i udstyr, og det skal være så let som muligt, men det skal det så alligevel ikke, fordi jeg vil hellere gå på kompromis med vægten for at have noget, jeg ved, der virker. Så hvis der er et eller andet, jeg kan få 20 gram lettere, men det ikke er så godt for mig personligt at bruge, jamen, så vil jeg hellere slæbe det ekstra, fordi man siger, den største forskel den ligger i de træningstimer, man lægger ud i skoven. Man kan sige, udfordrende punkter til Nordisk Ekstrem Marathon, der er der jo en lang række. Hele løbet af udfordrende. Altså, det er svært at fremhæve en. Vi har de højeste toppe, vi har de laveste slugter, vi har mudder til livet, eller længere op, hvor der kan ligge poster ude på. Altså, vi har sådan set det hele. Hvis man tager en bakke i Danmark, de er så tilpas små i gåseøjne, at man godt kan løbe op ad dem. Så det vil sige, at der kommer hele tiden mange bakker, så pulsen den er hele tiden høj. Det er ikke noget med, at den når at dale, fordi du skal gå op ad en lang bakke. Så pulsen kører bare højt op i 4-5 timer. Silkeborg er jo også et fantastisk smukt område, og har ufattelig mange muligheder, både med den kuperethed, som der er, og med de forskellige naturtyper, som der er. Det her med, at der faktisk er nogen, som har tænkt over at lægge nogle poster, nogle fantastiske steder, hvad end det er i en mose, en sø eller op på en top. Altså man kommer ud nogle steder, man almindeligvis ikke ville. Ej, der var meget strøm på i år. Ja, der er mere strøm ja. sidste år. Det var ikke sidste år. Der var for lidt til det lort. Det blev bare blæst væk. Natur. Det var helt fantastisk. Altså når man møder nogen, så hæpper man eller klapper lige lidt af hinanden. Så der er jo sådan en almindelig høflighed og venlighed over for hinanden. At nu er vi alle sammen ude i det samme. Det kan godt være, vi er. Nogle er der for at vinde, nogle er der for at gennemføre, og nogle er der bare for at nyde naturen og hinanden. Altså. Og det er sådan fantastisk at opleve, at samtidig med, at man konkurrerer mod hinanden, så er der også bare kærlighed og glæde. Og det er helt anderledes end at være til et sådan almindeligt 10 km løb eller 5 km løb. Og selvfølgelig vil man gerne have en god tid og en placering, hvis det kan lade sig gøre. Men samtidig er der også bare en kærlighed og plads til hinanden, og man glæder sig på hinandens vegne. Den største udfordring for mange, det er, at den ene er frisk, og den anden er meget presset, og det er der, hvor man for alvor vinder tid på hinanden, eller på de andre hold, det er, hvis man bare kan lægge sig ind i ryggen af den anden, og så følge med, selvom man egentlig er lidt brugt i kroppen, fordi der er masser af ressourcer i kroppen, så man kan faktisk altid løbe lidt mere. Alle de der mystiske udfordringer, som man møder, det er jo også lidt en eventyrsrejse, fordi man ved ikke, når man starter, hvad venter der mig i dag. Nogle gange oplever man en smuk udsigt, andre gange så er man nede og bide i mudderet, ikke? Og det er rigtig, rigtig sjovt. Altså, det er bare noget, det sætter sig bare i hukommelsen på en eller anden måde. Man glemmer det aldrig, man får bare nogle oplevelser, som man ellers ikke får.
sådan spoler filmen tilbage efter sådan en weekend, og tænker, hold op, gjorde jeg det, og okay, og men det kan man jo sagtens. Der sker et eller andet mentalt, hvor man bare ligesom, man går bare efter bolden, ligesom i fodbold, ikke? Altså, og kæmper sig vej derud af, og så er det først bagefter måske, godt for en hold op. Wow! når jeg laver NXM, der kan jeg det hele. Altså, der er ikke noget, jeg er bange for. Så det er jo med til at flytte nogle grænser. Jeg synes, det er gået rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke, om det blev, som vi havde tænkt. Men jeg var kendt, at Jacques, han var jo rigtig, rigtig stærk, og det var rigtig meget ham, der egentlig bare trak tempoet. Og så kunne jeg løbe lidt om bagved at dirigere højre og venstre. Så her til sidst tog du også kort i hånden. Jeg ved ikke, om det var både for at have lidt at gå op i, eller hvad det var. Men altså, jeg synes egentlig, vi har fungeret godt, og vi har ikke løbet hinanden i seng. Og jeg synes heller ikke, at vi har lavet sådan en åndssvag vejvalg, hvor vi har ødelagt hinanden. Jeg synes, altså, uden at vi på den måde kendte hinanden, så synes jeg, at vi har fået meget godt udbytte af det. Og det er altid spændende om morgenen, når man vågner op. Hvordan kommer det så til at gå? Så når man kommer ud af teltet og sådan begynder at gå lidt, og kroppen er stadigvæk øm. Men jeg synes, man kunne mærke, at luften var varmere, og det hjalp rigtig meget på humøret. Nej, det var en rigtig god morgen. Vi ikke skulle igennem sådan en kold dag igen. Ja, det var hårdt. Ja, det var godt. Jeg sagtens opfordre til, altså hvis man føler, at det her det var sådan, at man tænker, at det kunne egentlig være meget sjovt at være med til. Altså så synes jeg, at man skal ikke være bange for at melde sig til og prøve at være med. Også selvom man ikke ved, om man kan komme igennem det hele. Også selvom man ikke tror, man måske kan løbe hele vejen. Det er de meget, så går man noget af vejen, eller springer nogle poster over. Det har vi også prøvet. Altså det er helt okay. Altså man er stadigvæk med. Kom frem til night camp og hygge sig der. Det jeg egentlig rigtig gerne vil, og det jeg også synes, jeg bruger relativt meget krudt på lige nu, det er at prøve at inspirere folk til bare at komme udenfor. Og allerhelst få den væk fra asfaltvejene. Fordi jeg synes, der ligger noget ekstra glæde ude i skoven, som jeg gerne vil have folk op der. Og hvilket tempo de så gør i det, og hvilket fremdriftsmiddel, altså om det er i løbeskole, eller på cykel, eller på hest, eller i kano på jagt, det gør mig egentlig ikke noget, men jeg synes, at alle folk skylder sig selv at komme en tur ud i naturen og se, hvordan den er.